Hver mandag aften fyldes tilstanden i Aarhus af susende rulleskøjter, når Roller Derby-klubben Smile City Rollers begynder deres træning. Her danner rulleskøjter rammen om et aktivt fællesskab. Det er bare alle mennesker, der går til Roller Derby, er sådan virkelig åbne mennesker. Så det er virkelig et sted, hvor man bare kan komme og være sig selv, uden at blive dømt på nogen måde. Jeg hedder Nana Vestergaard, jeg er 28 år gammel. Mit derby-navn er Le Freak. Og hvorfor? Det er fra 80'er-sangen Le Freak, men så med det nordiske navn Freak i stedet for. Roller derby er bare mega fedt, fordi der er så mange forskellige aspekter til sporten. Altså begge hold spiller både defensiv og offensiv på én gang, og der er rigtig meget taktik i det, samtidig med at det er rigtig fysisk og hurtigt og udfordrende. Det er helt klart en fordel, hvis man er lidt tough og ikke sådan bange for at komme tæt på andre mennesker. Man får mange knups af at spille roller derby. Jeg har som regel, nogle blå mærker rundt omkring. Roller derby er en nyere og kompliceret sport, men de grundlæggende regler er simple. Vi har to hold, der kører rundt på den her ovalbane, og der er fem spillere på hver hold. De fire af dem er blokkere, og den femte spiller er jammeren, som man kan genkende ved, at de har en stjerne på hjelmen. Og jammerens opgave er så at komme forbi modstanderens blokker, og blokkerne skal så forhindre modstanderens jammer i at komme forbi, samtidig med, at de hjælper deres egen jammer med at komme forbi. Det er jammeren, der scorer point for hver gang, de kommer forbi en af modstanderens blokker. Til kampe er det meget almindeligt, at man har glitter i ansigtet eller en eller anden form for krigsmaling. Det er også en sport, der er altså, åben for vilderligt alle over 18 år. Også transkønnet og ikke-binære og alle kropstyper og alle aldre. Og sådan, så der er bare plads til alle. Og så holder vi jo fester en gang imellem eller får en øl efter træning eller sådan nogle ting. Så man også bare virkelig har det godt socialt her i klubben. Er dine rulleskøjter blevet for små, og er knæbeskytterne møllette, så har klubben en løsning. Vi har låneudstyr, man kan låne, så det er heller ikke fordi, man skal bruge en masse penge lige fra starten af på at købe hele det her get-up. Så det er helt ufarligt og gratis bare at prøve det. Så skal der fart over feltet, så er der kun én ting at sige. Jamen, hvis man er interesseret i at spille roller derby, så vil jeg bare sige, spring ud i det.